Lige hvor er du hen? Hvor der er Amen. Skal jeg godt med det der holde en kasse? Jeg tror ikke, hun kommer op. Ej, prøv lige at komme til. Jeg kan mig så ikke knæ. Du bløder bare, så de siger Sofie, mand. Jeg har gang i en af. Jeg kan mig så ikke knæ. Det er jo bare helt rød og ret. Og alt er bare rødt.